speaking like a woman. Hej og velkommen til min kanal, og velkommen til endnu en vlog. Jeg havde egentlig ikke planlagt at vlogge i dag, men jeg fik alligevel lige lyst til det. Så nu filmer jeg lidt i dag, og måske også i morgen. Men jeg har lige aftalt at mødes med en veninde, som har fået en lille pige. Så jeg skal altså på et lille barselsvisit hos dem. Og hun blev faktisk født tilbage i marts, men studiet har fyldt rigtig meget, og jeg har faktisk ikke haft overskud til det. Men nu glæder jeg mig mega meget til, at jeg skal møde hende. Hun hedder Noella, den lille pige. Og hun ser så cute ud på billeder. Så mon ikke hun også er det i virkeligheden. Derudover så skal vi til fødselsdag hos Niels' nevø senere i dag. Så jeg skal faktisk lige ind til byen nu her, fordi jeg både skal have købt en barselsgave til lille Noella. Og jeg tror også lige, at jeg tager et smut forbi bageren, så jeg lige kan købe lidt lækkert mad til mig og min veninde. Og så skal jeg lige have købt den sidste del af fødselsdagsgaven til Niels' nevø. Vi har allerede købt en lille ting, som jeg lige skal have pakket ind, inden jeg kører. Klokken den er 5 minutter over 10 nu, og jeg skal som sagt lige ind til byen. Og så skal jeg hjem til min veninde og sikkert være der i et par timer. Og så ved jeg ikke lige, hvor lang tid jeg har hjemme, inden vi skal om at hente Ellie og videre til fødselsdag. Så jeg tænker lige, at jeg vil pakke gaven ind, og så vil jeg køre afsted ind mod byen. Jeg er ikke kommet ud af døren endnu, og jeg har allerede fået spild på min bluse. Der og der. Jeg tror, det er makeup, der er kommet på, så nu er jeg altså nødt til at skifte tøj. Jeg hader at tanke for tiden. Hold da, er det dyrt. Jeg kan slet ikke lige magte det. Det er godt nok mange penge. Så har jeg fået købt lidt lækkert til mig og min veninde. Jeg var lige forbi bageren og hente en sandwich, som vi kunne dele, tænker jeg. Og så har jeg købt to kindbærsnitter, og de ser vildt lækre ud. Og så fik jeg købt de to gaver. Jeg købte en deodorant i Matas til Niels' nevø. Og så købte jeg et sæt tøj ind i ønskebørn til lille Noella. Og jeg købte i størrelse 80. Hvis hun følger sådan den normale tøjstørrelseudvikling, så bruger hun nok 74 lige nu. Så tænkte jeg, det var en god idé at lige gå en størrelse op, så hun har noget til efteråret. Nu vil jeg altså køre hjem til min veninde på barselsvisit. Jeg er kommet hjem fra min veninde igen. Klokken den er blevet 10 minutter over 2. Og Niels han er lige hoppet i bad, fordi han er ved at gøre sig klar. Jeg er sådan nogenlunde klar. Jeg lavede makeup tidligere og tænker bare, jeg beholder det samme tøj på. Og så om lidt kører vi om og henter Ellie og så videre til fødselsdag. Det var mega hyggeligt hjemme med min veninde. Og hendes lille pige Noella er så cute. Og man glemmer seriøst, hvor små de er, selvom hende her ikke engang er sådan lille mere. Altså hun er jo et halvt år cirka. Det er godt, at mig og Niels er sådan rimelig afklaret med, at vi ikke skal have et barn lige nu. Fordi ellers så var jeg virkelig blevet skruk af det her. Og det var også super dejligt at se min veninde igen. Sidst jeg så hende var til hendes baby shower, og jeg kan faktisk ikke huske, hvornår det blev holdt. Men ja, min livssituation har været lidt turbulent. Jeg har bare slet ikke haft overskud til veninder i rigtig lang tid, så jeg har virkelig nyt i dag. Så det var super dejligt. Jeg kan også godt mærke, at jeg er en lille smule. Sorry. Jeg kan også godt mærke, at jeg er en lille smule træt nu. Og vi skal jo til fødselsdag hele eftermiddagen og lidt af aftenen. Vi skal nok rimelig tidligt hjem, fordi Ellie skal jo hjem i seng. Men dagplejen afspacerer i morgen, så hun kan faktisk bare sove så længe hun vil i morgen. Så det gør ikke noget, hvis det bliver lidt senere end en normal hverdagsaften. Så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Jeg er bare lidt træt lige nu. Godmorgen. Det er dagen efter. Og jeg fik ikke filmet sådan rigtigt i går eftermiddags og aften, fordi vi jo er sammen med familien, og der gider jeg altså ikke at gå og filme en hel masse. Men hvis jeg ser lidt bumpet ud, og jeg lyder lidt bumpet, så er det også fordi det er jeg. Jeg har ligget med ondt i halsen i nat, og har haft rigtig mange opvågninger. Ellie har sovet en lille smule uroligt, så ja, jeg har været en del vågen i nat. Men det skal altså heller ikke komme i vejen for, at Ellie og jeg skal have en god dag sammen i dag. Jeg har nemlig Ellie hjemme, fordi dagplejen har noget afspacering.
Og jeg har jo stadigvæk sommerferie, så jeg tænkte, at hende og jeg ville lige kunne hygge lidt sammen i dag. Jeg tror måske, vi tager ind på den store legeplads inde i Ribe. Og så ved jeg ikke, hvad vi ellers finder på, men jeg tænker i hvert fald, at vi lige skal ud af huset. Fordi Niels kommer hjem fra nattevagt her om en times tid, tror jeg. Klokken den er 9 lige nu, og Ellie ligger stadigvæk og sover. Men jeg tænkte, at jeg lige ville snuppe et bad og gøre mig klar til dagen, inden hun vågner. Og så kan vi køre afsted på legepladsen, når vi engang har fået morgenmad og er klar til det. Så skal vi ikke bare se og komme i gang med en ny dag? Hej! Hvad får du? Nutella-mad. Jeg kun have én. Har du fået én Nutella-mad? Okay. Hun vil have myser. Hun er helt ked af det. Jeg vil have myser. Nå. Kan du lege godt i dag så? Så er vi faktisk gå ind og sove lidt. Ja. Yeah. Så kan vi køre ind på den store legeplads inde i Ribe. Ja. Yeah. Skal vi ind på den store legeplads? Hej, din vågne. Far, han skal ned og sove nu. Vi kører derind. Dig og mor. Ja, så mens far han sover, så er I inde og lege. Godnat. Godnat. Se lige, hvad Niels har med hjem til mig og Ellie. Jeg kunne også godt overveje lige at spise sådan en halv snegl nu. Der skal du til frisør og klippes. Ja. Så min skat. Så er du bare legeplads klar. Er det ikke? Skal mor lige have pakket lidt? Jeg tænker lige, jeg pakker lidt vand og lidt snacks, for det skulle blive rigtig, rigtig varmt i dag. Og det er jo meget dejligt, men så er det også vigtigt, at vi lige har noget at drikke med. Hvad siger du? Ja, det blæser lidt. Det kunne være, at mor lige skulle gerne tage en langærmet trøje med til dig. Just in case. Er du klar? Ej, spiller den musik? Sejt. Ligesom Lærke. Var hun med sidste gang? Skal da lige love for, det er fancy, at den spiller musik. Sådan nogen havde vi ikke, da mor var barn. Ja. Wow, er du god, Ellie. Skal vi rutsche? Skal vi? Det var da en god idé. Er du klar? Oh, op igen! Skal vi rutsche igen? Og mig rutsche! Ja? Ej, kravler du? Er du god? Skal vi rutsche igen? Den er også vild. Er du klar, skat? Er du klar?
med skoene, Ali. Nu har vi fået leget lidt på legepladsen. Var det hyggeligt, skat? Mm. Og nu tænker jeg lige, at vi kører i Føtex, fordi vi har lige nogle ting, vi mangler hjem til. Og så overvejer jeg også lidt, om jeg skal lave noget bananbrød eller sådan noget lignende, eller måske noget bananis. Vi har nemlig nogle ret overmodne bananer derhjemme lige nu, som vi godt kunne trænge til at få brugt. Så det tænker jeg, det ser vi lige på. Ikke også, Ali? Kører vi om i Føtex? Ja. Har du fået is? Indkøb. Vi fik købt lidt toiletpapir og nogle bleer, fordi det mangler vi. Så har jeg købt noget jomfru olivenolie og noget rapsolie. Og det her, det skal jeg bruge til at lave det der bananbrød, som jeg tænker at lave. Så har jeg købt lidt frugt, lidt æbler og henbær. 2 liter mælk. Noget havredrik til min kaffe. Vi var lige på apoteket også og købte den her solcreme til Ellie. Så købte vi en fluesmækker, fordi den vi har nu, den har det ikke så godt. Nogle små smoothies til Ellie. Et par ferskner. Og jeg købte nogle kaffekapsler til at lave min iskaffe med. Og så købte jeg nogle avocado, fordi det synes jeg er ret lækkert på noget knækbrød eller noget rugbrød. God skat. Ja, skat. Er du sur? Jeg vil ikke lide den, skat. Vil du også smide den bare hen i skraldespanden for at komme? Skal I den her? Super. Fint, skat. Hvad vil du gerne? Jeg er kommet tilbage fra legepladsen, og hej skat! Og vi fik lige handlet lidt i Føtex på vejen hjem, så nu har vi fået fyldt lidt op i køleskabet igen. Og fået fyldt op med og is, ja, vi købt også is. Og så har vi fået fyldt op med toiletpapir og bleer og den slags ting, som man jo også skal bruge. Og hindbær, ja, det kan man godt se, du har spist. Ej skat, du har snot næse. Var, vi er bare nogle værre snothoveder herhjemme lige nu. Puste. Ej, hvor er du god. Og du har fået pænt meget hindbær og is på din bluse også, så den skal mor lige have lagt i blod om lidt. Ja, ja, det er ja. Kører du igen? Nu tænker jeg egentlig, at jeg lige vil lave mig en iskaffe, og så skal jeg lige have ordnet lidt praktiske ting i huset. Jeg synes godt, at jeg godt kan mærke på min krop, at der er sådan lidt sygdom på vej eller på vej tilbage. Det kan jeg ikke helt finde ud af, men i hvert fald så er der et eller andet i kroppen. Jeg er ret træt og afkræftet, så jeg skal bare lige have overstået de her praktiske ting, så jeg kan gå ind og slappe lidt af sammen med Ellie. Er du en fartbølle? Er du en fartbølle? Ja. Nu skal du passe på hovedet, ikke også, fordi der er den kant, der... Ups, kan du sidde sådan der? Så tager du sådan en kapsel der. Til mig. Og så putter du den ned i kaffemaskinen der. Det er lidt svært, det er sådan den der vej.
den der vej. Ja, nemlig. Sådan. Og så lukker du for den der. Åh, den er også mega stram. Ups, sådan. Super, og måske lige have en kop under, inden vi trykker på noget. Kan du stille den ind under så? Jeg skal også lige have tændt for maskinen. Det. Og så skal vi have trykket på den derovre. Så trykker du. Ja, og der kan godt gå lidt tid. Den sådan. Super fin, Deli. Den skal lige tænke lidt. Jeg er bange. Er du bange? Sker ikke noget, skat. Kom. Rops. Kører du igen? God tur, vi ses. Tak for hjælpen. Ah, jeg havde virkelig brug for. Måske jeg skulle starte med opvaskemaskinen. Den skal tømmes, så vi kan få noget mere i det glamourøse voksenliv her. Her i huset er der også lige noget vasketøj, der skal lægges sammen. Det er lige blevet nogle timer senere. Jeg har lige sovet en lille lur, fordi Niels var så sød at tage Ali med ned til vores naboer, hvor han lige skulle ned og drikke en kop kaffe, så jeg lige kunne få lidt ro. Og det var virkelig, virkelig dejligt. Jeg kan så meget godt mærke, at min krop prøver på at bekæmpe noget sygdom lige nu, fordi jeg er sådan helt mørbanket. Men nu vil vi gå ud og spise noget aftensmad. Vi skal bare have lidt rester i dag, fordi Niels han skal til fodbold, så vi skal bare lige have lidt hurtigt. Så det er det, der er planen. Og så tror jeg, jeg vil se, om jeg kan lukke hende her i bad bagefter. Skal vi gå i bad, når vi har spist aftensmad? Nej, det gider du sikkert ikke. Ja. Så går vi lige ud og hygger lidt med far, inden han skal til fodbold. Ja, far, han skal til fodbold. Thank you.
Emily, skat, har du lavet adder i blæen? Vi skal lige ud og have en ren mås, så ikke? Og så skal vi ind og sove. Vi skal være frisk til i morgen, når Ellie skal i legestuen. Du er altså lidt skør, skat. Ellie. Hey, det er vores tur. Ellie. Hey. Stop så. Det virker virkelig lækkert udenfor lige nu. Det kunne være, at jeg lige skulle sætte mig herud lidt. Jeg kan ikke helt finde ud af, om Ellie sover endnu, fordi hun hoster en del, men det kan hun jo godt gøre, selvom hun sover. Men det er ret vildt, for hun har ikke bedt mig om at komme ind til hende, og det plejer hun virkelig sådan hver aften. Det plejer at være sådan en kamp, hvor hun hele tiden vil have, at jeg skal sidde derinde. Og hvis jeg lige sniger mig ud på toilet, eller tænker, at nu kan jeg lige prøve at gå ud og se, om hun opdager det, og så går der ikke ret længe, og så... Ja, skriger hun efter mor. Så jeg tror altså, hun sover, for hun er ikke kaldt efter mig. Nu vil jeg i hvert fald slappe lidt af, fordi Ellie har virkelig udfordret mig her til aften. Jeg er så bumpet. Men ja, jeg har fået ordnet alt. Det der sådan hverdagsoprydning, eller hvad vi skal kalde det. Det er meget normalt, at min aften ser sådan ud. Og nu fik jeg heller ikke bagt det der bananbrød, som jeg snakkede om tidligere. Fordi jeg jo faldt i søvn i eftermiddags. Men jeg tænker bare, at jeg laver det i morgen i stedet for. Der har jeg i hvert fald bare slet ikke lige været overskud til det her i dag. Jeg kan ikke lige finde ud af, om jeg skal tage ned og drikke. Og så lige sætte mig ud på terrassen og nyde sommervejret en lille smule mere. Det er nok ikke så længe, vi har det mere.